Så vi skal lave video. Du savner det der YouTube-seer. Du har ikke nogen seere. Hallo! Imens man ikke kan se sengen. Jeg laver det hemmelige. Jeg laver det hemmelige. Nej, du er ikke død endnu. Du er ikke død. Du er altså ikke død. Vi skal først lave et hemmeligt på dig. Vi kan se, at jeg er lige. Jeg mener det. Og det er hemmeligt sag. Nu kan vi tage computer nu. Så skal vi se, at du smider mig ned i snedklasse. Og vi kraver mig. YouTube, vi går ud, og så vi kraver mig.